John, sæsonens første hjemmekamp i Sundby Idrætspark skal torsdag kl. 15 mod HIK. Hvad bliver det for kamp? Ja, det bliver forhåbentlig en underholdende kamp. Næsten 5 måneders venten på at spille i Sundby Idrætspark igen. Sidste gang, det var mod Hvidovre, der vi spillede 3-3. Og så har vi haft en kæmpe lang vinterpause, hvor vi har trænet i næsten 3 måneder. Så det er altså nogle sultne spillere, som kommer på banen. Og jeg glæder mig også helt vildt til at se det her hold, som skal spille mod HIK. Fordi at spille i Sundby Idrætspark efter så lang tid pause, det giver noget ekstra motivation. Du og spillerne kommer med en frisk sejr over Herlev i forårspremieren. Hvad tager du med fra den kamp? Jamen, jeg synes egentlig, vi var i godt kontrol over 90 minutter. Vi vinder 2-0 på en meget, meget vanskelig bane. Og jeg synes egentlig, jeg så nogle gode takter i den her kamp. Og det mest vigtige, det var, at vi selvfølgelig vandt. Det er altså godt at komme godt for land i den nye forårssæson. Så jeg forventer, at vi tager nogle af de her ting med, som var gode imod Herlev, ind til kampen mod HIK. Fordi det får vi brug for. HIK er et godt hold. De ligger over os i tabellen. Det er meget vanskeligt hold at spille imod. Det er det hold, som har holdt nullet flest gange sammen med Helsingør. 7 gange. Og det er altså et godt forsvar. Så jeg forventer, at vi skal ud og spille imod et meget kompakt hold. Og jeg forventer også, at vi kommer til at være lidt mere dominerende, end HIK er på hjemmebane. Og så forhåbentlig, at vi kan score lige så mange mål, som vi gjorde sidst på hjemmebane, nemlig 3 stykker mod Ydre. Nu er der meget snak om banernes beskaffenhed her tidligt på forårssæsonen. Hvordan er Sundby Idrætspark egentlig pt? Jamen, jeg var ude at se på den i går, og da B08 har spillet på den i weekenden, og det har regnet sådan set konstant lige siden, så var jeg egentlig meget overrasket over, hvor god den egentlig var. Der var meget plan, og selvfølgelig var den blød, men nu har de jo lovet lidt solskin her de kommende dage op til den her kamp, så jeg forventer også, at man ser en god fodbold. Specielt i starten af kampen, så kan godt være, den bliver lidt mudret i anden halvleg, men jeg forventer at se en flot bane, som vi kan gå ud og spille fodbold på, og det tror jeg også er nødvendigt, hvis man skal slå HIK, så skal vi finde nogle af de gode takter frem og ramme dagen, for så er jeg også sikker på, så får vi en festlig dag i Sundby Idrætspark. Men du sidder vel også med et luksusproblem. Det ser ud til, at alle mand er klar. Hvem har du ligesom funderinger om, at skal starte inde, og hvem går du ud over, at der ikke skal være med? Jamen, det er jo det, som er rigtig godt for en træner. Det er jo, at når man bliver sat under pres fra sine spillere. Vi har 20 spillere, som PT kan næsten gå ind i startopstillingen alle sammen. Fordi at der har været så hård konkurrence. Vi har fået nogle tilgang af nogle dygtige spillere. Det har været en fantastisk opstartstræning, vi har haft i de her 3 måneder op til den her kamp. Så det er virkelig et hold, som presser hinanden. Og det er det, jeg godt kan lide, at jeg kommer til at skuffe nogle spillere med, som slet ikke er med i den her trup, som sidder helt udenfor. Og det er dygtige spillere. Men de sætter sig også selv under pres. De skal præstere hver gang, de går ind på banen. For så ellers så ved de godt, så står der nogle andre, der puster dem lige i nakken. Og det er det, der er sundt ved den her konkurrence. Det er jo, at vi skal prøve at gøre hinanden bedre. Og det er det, jeg forventer at se, når vi kommer ind torsdag eftermiddag mod HIK, det er, at vi kommer til at presse hinanden så meget, så vi ser nogle toppræstationer af mine spillere.